Hej. Hej. Der er en dejlig tavle her. Helt dækket på begge sider. 2,5-3 kilo. Man kan vise, når man bruger en skraldegaffel. Så skal man holde godt fast i tavlen. Og så skal man køre her. Men jeg synes simpelthen, at det går for meget honning med på gaflen. Man får den krav for dybt, og det er noget værre svineri, for at sige det mildt. Så jeg er gået i gang med at prøve noget nyt, nemlig bare lige at krasse låget af. Eller krasse låget op, sådan her. Fordi det primære er jo, for at få honningen ud af slyngen, eller slyngen ud, det er, jo, at der er gået hul på. Og det giver selvfølgelig også lidt snask, men ikke nær så meget ved siden af, og på bordet, og på, som på den anden metode. Det giver lidt mere voksmuld nede i sin, nede i bunden af slyngen, men det er jo det, den er der for. Så er det altså også, det kan være, det er meget dårligt til at bruge gaflen på den der rigtige måde, men jeg synes, det her, det går altså hurtigere. Så skal vi have den herover. Det var en tung tavle. Nu kan jeg tage den anden tunge tavle op med det samme, så jeg ikke skal stå og slås med det. Sidste øjeblik, at vi får dem slynget. Honningen er ved at blive til tyk honning. Det løber ikke ret meget. Men på den anden side, så er vi jo sikre på, at vandprocenten er lav nok. Så er det fast arbejde. For jeg synes ikke rigtigt, man skal begynde at starte med en motor. Men ustabil, der er det. Når man kigger ned her, til at kigge ned med kameraet. Man kan se, at det bliver slynget ud på siderne, og så løber det ned og igennem hullet ned i bunden. Se, hvordan guldet det løber. Dejlig hånd. Det var den ene side. Og så skal man vente den om, fordi papirerne, de bygger tavlehullerne skråt ned sådan her, så når man slynger, så centrifugeren slynger ud her. Men så er man nødt til at vende den om, for at få den anden side ud, fordi den anden side bliver presset ind i tavlen. Og så skal der knokles igen. Mere fedtet håndtaget bliver. Så er honning der ikke. Så slap. Og det er så tungt, som det ser ud til. Og det er som sagt, fordi honningen er så stiv allerede.
gulet vælter ud til alle sider. Så er det en god del lige at tjekke, om man har fået det hele ud. Den første side kørte jeg kun én gang, så den skal vi have en tur til. Så, og er der en 5-6 kilo mere ned i tønden. Tak for det. Nå, nu er vi kommet så langt. Det er så det, jeg har nede i mit filter. En grød, så jeg håber på, at der med tiden render igennem, men... måske er det derfor, at man gør det på den anden måde, som jeg nævnte til start med, i stedet for bare at kratte i det. Fordi ja, min erfaring er nu, at filteret bliver sat godt til, og så står der honning ud over det hele. Da jeg løftede slyngen af herovre, stod honningen op over, helt heroppe over, så man ikke kunne se filter dernede. Så selvfølgelig er der kommet noget igennem, men det er jo fandens til arbejde. Så er det nok nemmere at slynge det i posen her. Og så bruge lidt længere tid på at skrave. Det må jeg jo. Det er en erfaring, jeg må tage med. Men hvis ikke vi prøver noget nyt, så finder vi jo heller ikke ud af, om der er en nemmere måde at gøre tingene på. Nu vil jeg lukke op her. Og lade guldet flyde. Så. Sådan. Det smukkeste syn i verden. Og så har jeg her en grovfilter med en lidt finere på, og til sidst så har jeg en 200 micron spidsfilter. Så der skulle være meget, meget, meget lidt... Man, du har sagt stort set ingenting af, hvad hedder det, voks eller andre uvelkomne partikler, der kommer i min honning. Men det er igen det her med, som den lille hobbyavler, så har jeg jo tid til at vente på, at det render igennem alle de der filter der. Men det var høsten. Jeg er spændt på at se, hvor meget det er blevet i alt. I dag, og alt i alt med i dag og i går.